Hvad fik I? Jeg fik 12. Jeg fik 4. Jeg fik 7. Ej, det var flot klar. Jeg fik også 12. Fedt. Jeg var sådan helt oppe at køre. Jeg har aldrig fået 12. Det er så træls for sådan en skødekarakter. Ja. Tid på trælsen. Det var da okay med 4-7. Det vil jeg da sige. Hvad så, drenge? Skal I lave weekend? Du er væk, Jakob. Ja, vi gider altså ikke, når du er sådan. Det gør det, man tager. Det gør ikke sure om mig. Ja, det var træls. Ja. Det er bare ikke godt. Så stopper I med de telefoner. Jeg gider ikke til at være sur. Hvad fuck var det? Din idiot, man skal fandme have nogle taster, sgu. Jakob, vi har snakket om det her. Så slapper du af. Sam den stol op og sæt dig ned. Hallo, hvorfor har jeg ikke fået nogen sms? Hvorfor har jeg ikke fået nogen sms? Styr dog lige. Jeg tager dog sammen. Hvorfor skal det altid være sådan? Det ved jeg ikke. Han er nok bare født dum. Kæft, nogle idioter. Mor. Bare dø alle sammen. Eller vi har jo ikke gjort noget, vel? Hvem fanden skulle så have gjort det? Fucking åndssvag i hovedet. Hvad er det galt? Ej, hvor er den altså uhyggelig, den film her. Ja, som om jeg falder for det. Hallo, tror I, jeg er dum, eller hvad? Hvad er du gang i, Jacob? Jeg er så fucking træt af, hvordan som ikke gider, som bliver holdt ude. Jeg ved ikke skidt om, hvordan det er med mig. Min mor, hun drikker. Min far er død. Og min storebror er i krig, og så bliver jeg kraftedeme også meget på skolen. I skal bare dø alle sammen. Det er jo svært at have noget med at gøre, når du er sådan der. Ja, det er jo ikke som du tror. Vi holder lavt udenfor. Wow, han er sgu da syg i hovedet.
Stop, Jacob. Hvorfor gør du sådan noget? I havde mig vel sammen. Jeg ville bare være glad, hvis jeg ikke var her. Kun fordi du altid er sådan, du er voldelig. Der er ingen, der gider det, når du er sådan. Jeg tror stadig, der er noget popcorn tilbage. Kom.